Ja, her har jeg fundet et tegneprogram frem. Det er faktisk det, der følger med vores smartboards, men I kan i princippet bruge et hvilket som helst program. Jeg har tegnet den grønne linje her, som illustrerer jorden, og det næste jeg vil gøre, det er, at jeg vil lave en sol, og den laver jeg heroppe. Og den laver vi gul. Det ved alle jo, at en sol den er gul. Så illustrerer jeg derfra, at der er noget lys, der kommer fra solen, og det er selvfølgelig gule stråler. De stråler ned på jorden. Og så udvikles der varme, og til varme er det nok meget praktisk at bruge en rød farve, så når man er sikker på, at man får nogenlunde samme slags. Så det vi så siger, det er, at der stiger varme opad her. Jorden varmes op, og luften stiger opad. Det der så sker her, det er, at luften stiger opad, og så begynder den kolde luft, som vi så vælger at lave blå, den kommer så blæsende fra begge sider. Og så opstår der en form for tryk herinde. Og nu vil jeg ikke lige skrive, hvad det er, for det skal I jo selv finde ud af. Men I kan illustrere det på den her måde, at I får tegnet jeres egen tegning. Den behøver ikke være ligesom min eller noget, men prøv at tænke lidt over, hvordan I kan illustrere det. Og hvordan får I bedst illustreret jeres tryk, både det høje tryk og det lavtryk. Hvordan virker det? Og hvilke illustrationer kan I eventuelt bruge? Man kunne også forestille sig, at man kunne arbejde med at skrive noget, altså for eksempel hvis man nu kalder det her for varm luft, så skriver et V ved den, og så eventuelt skriver et K ved den kolde luft. I kan også bruge andre former for illustration. I må sådan set selv bestemme. Det vigtige det er bare, at I prøver at få lavet en illustration, der viser, hvad er det for noget, I forstår ved høj- og lavtryk.